take the elevator to the garage. Yes, you contact Sebastian Petra i Beger. Så er vi i Night City, og kortet viser, hvor vi skal gå hen. Det der, jeg siger, vi er et eller andet sted, vi kan ikke gå ud den vej. Vi kan ikke komme ud endnu, tror jeg. I hvert fald ikke den vej. Men det er sådan lidt Tokyo-Japan-agtigt i fremtiden med, der de har også masser af sådan nogle automater, man kan købe mad og alt muligt over det hele. Problemet er så bare, hvis man er fattig, men ikke har nogen penge, så kan man ikke købe mad, jo. Så meningen, at vi skal stjæle biler og køre den et eller andet sted hen. Hvis man kommer igennem der, så fast. Nu så bakke tilbage, så fast i stolpen. Du kan ikke gå der. Men det er fordi den lagger, så jeg kan rigtig styre, hvor jeg går hen, jo. Ja, det er nok det, jeg tænker, kan jeg da ikke gå ud der? Jeg tænkte nok, jeg kan ikke gå ud i byen endnu. Vi er låst inde. Kan ikke, vi skal op på den åndssvage elevator. Vi skal en elevator til garagen. Jeg har måske også vælge alle mulige crap. Jeg ved ikke, hvordan jeg trykker. Det er nok, jeg ved ikke, hvordan man vælger på musikknappen der. Nej, garage er nok den nederste, den der. Let's find the Rayfield, det er en eller anden slags bil. Så incoming call, hvordan gør det?
Space Perk Sore. Nå, det er ham der Kirk. Kirk status. Og en location, vi er der. About to find your main. Så en parkeringskælder, står parking area, 45 meter, 40 meter. Der står find rig optional. Jeg ved ikke hvem rig er. Så er vi i en parkeringskælder. Og jeg ved ikke hvad en right field er, en ikke hvad den ser jo. Okay, rig, yeah. Something I can help you with, jeg ved ikke hvad en rig er. Vi skal finde en bil her, som jeg ikke ved, hvordan det ser ud. Der hedder Rayfields. Jeg ved ikke, hvad det er for en bil, så hvordan skal jeg kunne gøre det? Jeg aner ikke, hvordan den ser ud. Den. Der står VIP, må det ikke stå der, der holder derovre. Det er VIP, det er Very Important Person. Er det den der? Står der, helt læst, det er dårlig skrift, står altså ikke særlig tydeligt. Bare tryk F, jeg ved det godt, men jeg kan godt tænke mig lige læse, hvor der står. Og lige her noget cola, der står. Står der, Hacklock, let's give it a shot. Disable the lock using
liste, der fik den der Uno Sandløg. Klokken 2:12. Jeg tror, at kameraet er ved at være dødt. Med strøm. Nu er det op til 20 minutter mere, men det kommer til at tage lang tid, for inden jeg kommer ind i bilen og får den. Jeg kan jo ikke styre bilen, ja. Yes, get in the car. Yes, og hvordan var det, gør man så det? Det er så bare F hele tiden. Ja, F. Så Kirk fire den op og call me when you're on the way. I tell you where to go. Han siger, fyr op for bilen og kør. Jeg fortæller, hvor du skal køre hen, når du er på vej et eller andet sted. Så, det er så en wavebil. Jeg kan ikke køre den. Jeg kan nok bevæge mig på den måde. Men jeg kan så nok ikke, jeg kan ikke gå ud af bilen, så jeg kan ikke stoppe og vælge at gå ud, så jeg skal nok, jeg er tvunget, jeg er låst ind i bilen igen jo. Så skal jeg blive kørt andet side, så jeg sikkert skal køre ind i en eller anden bygning, så jeg er låst ind der også. Jeg skal køre ind i et eller andet værksted eller sådan noget. Og så kan jeg heller ikke komme ud der, så fortsætter nok lang tid. Men jeg skal bare tømme kontoskortet og noget strøm på kameraet, det synes jeg ikke det eneste. Jeg vil gerne fortsætte. Jeg kan ikke se noget, jeg tror jeg skal bakke eller sådan noget. Jeg ved ikke hvad jeg skal gøre. Altså, jeg kan jo ikke se noget jo. Nej, jeg tror den står, jeg ved ikke hvad man gør. Nå, F, måske jeg, ja, det ved ikke hvad jeg skal. Nå, den er heller ikke loadet, ja, for den er så langsom, den er ikke loadet færdig. Den er ved at starte op jo. Jeg tror, han er ved at hacke den. Han er ved at åbne, gøre et eller andet der. Nu er der et eller andet døren, der åbner. Jeg ved sgu ikke, hvad der skal. Næh, der kommer en der. Så det skulle vi ikke, der kommer en. Gunnet, hvad skal vi vælge? Jeg ved ikke hvad gunnet betyder.
Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg kan ikke styre på det måde. Jeg ved ikke, hvad der skete med ham. Står han der stadigvæk? Låst eller sådan noget? Ja, jeg tror, han tager fat i os og hiver os ud nu. Nej, det er måske ham der, Riggs ven, der ham der på Kingsvagten, og de ved, han ved så nok ikke, han kommer. Det er måske hans ven der. Nej, der er noget politiagtigt. NCP, Night City, police eller andet, police department. Ja, NCPD. Det er nok Night City, police department, drop your weapons. Så tror jeg, vi skal ud og køre. Vi er simpelthen arresteret. Jeg er nødt til at lige have noget cola, jeg tørste. Så må jeg bare lige, jeg ved ikke, hvad jeg aner ikke, hvad der sker. Så, du ved ikke, bliver jeg stadig kommer i fængsel, og så slutter spillet. Så, men jeg kom derind og kigge der. Jeg bliver arresteret, kommer i fængsel, og så bliver jeg løsladt. Så bliver jeg løsladt for en politistation, og så er jeg nok fri. Så er jeg fri i spillet, så kan jeg vælge, hvem jeg skal ringe til og sådan noget. Jeg bliver arresteret, så bliver jeg løsladt på et tidspunkt, og får ikke livsvarigt fængsel for at stjæle en bil. Jeg kommer ud igen på et eller andet tidspunkt. Nej, hvis jeg købte spillet for et år siden, så har der været en masse fejl i, og crash og alt muligt. Det kører nok mere stabilt nu. Det har jo været en skandale, da det kom ud med, at det var næsten halvfærdigt, da det kom. Der var en masse forskellige fejl i. Også grafik og alt muligt mærkelige ting. Der er der stadig givet også. Nu står der Strings. Det er nok øgenavn. Jack Wells. Jackie Wells, my old pal from Hood, see you haven't grown an ounce wiser. Det er nok mit navn, Jackie Wells. Min gamle kammerat fra The Hood, det er så nabo-hood, mit naboområde. Jeg ved ikke, hvad man skal oversætte hood, det fra ens, det område, man er opvokset, man bor i. The hood, neighborhoods. Og ens nærområde, tror jeg. Neighborhood, det er et nærområde, tror jeg. Og detektiv Strings. Stints, been a while.
Jamen, så vil jeg kalde video noget med spiller.